Vi ved her, at m er lig med 5, og n er lig med 2. Og så har vi givet to formler her. Og metoden til at regne de her to opgaver, der er jo bare at sætte ind i formlerne. Så vi har m er 5, det skriver vi så her. Så skriver vi plusset her, og så skriver vi n'et, som vi ved heroppe fra, det er 2. m plus n er altså 5 plus 2, og det er jo så lig med 7, hvilket er facit. Hvis vi kigger på den anden, så har vi m her, den var jo 5. Så har vi n her, herop. Den var 2. Så skal vi lige huske at skrive gange, som vi har her, og så 2. Så kan vi se heroppe, at der er et total. Det skriver vi her. Nu kan vi huske for regnereglernes hierarki, at 2 i anden, det er det samme som 2 gange 2. Det vil sige, at 5 gange 2 i anden, det er faktisk 5 gange 2 gange 2. Og 5 gange 2, det er 10, og 2 gange 10, det må være 20. Altså har vi 20 som facit her. Og derved har vi regnet de her to opgaver ind, hvor vi har sat tal ind i en formel.